Fillihut. Min mor og far har hemmeligt sted kun for mig og dem, jeg bedst kan lide. Her gemmer de en masse ting af mig. Min far siger, at jeg er det mest filurlige barn, han kender. Han skriver ned i Fillihut, når jeg siger noget sjovt. Han siger, at det bliver fantastisk at have, når jeg engang skal konfiskeres. Jeg er ikke sikker på, at jeg skal konfiskeres, når jeg bliver stor. Jeg vil allerhelst være kunstværker. Min mor siger, at jeg har 5 følgere i Fillihut, men jeg ved ikke helt, hvor de følger mig hen. Fillihut. Ej, det har de sagt. Fillihut.